Okay. Hej YouTube. Hej YouTube. Det er mig og Friis igen. Vi er ved at lave vores anden video sammen. Jeg lavede så en i går. Men I kommer jo ikke rigtig med nogen inspirationer, så det kan godt være, det bliver lidt sådan en tam video det her. Men ja, vi ser med mig. Og det er sådan lidt værd. Ja. Og Friis hun skulle se hjem til mig i går, men så var det jo lige en klovn som mig, der kom til at sige en forkert busstid til hende. Kom til at sige halv, og den kører først 20 år, så hun skulle vente en time på Esbjerg station for at komme en anden bus. Jeg kan godt forstå, at hun hader mig. Jeg kan godt forstå det. Ja, jeg hader dig. Ja, det kan jeg godt forstå. Simpelthen. Kan jeg godt forstå. Nå. Men hun kom hjem til mig i går, og så lå vi bare sådan lidt computer, noget æde, så sov vi. Slap lidt af. Ja. Og så har vi været op kl. 8:30 i dag først. Og vi har både været i bad og fået lagt make op, og nu er vi i gang med at bage cupcakes, som står og køler af, og så skal vi have det der, hvad hedder det? Frosties på. Og krømmel. Og krømmel er sådan prinsessekorn. Det kan I også lige se, for vi sætter lige en anden video ind sammen med den her. Men ja, jeg tror ikke rigtigt, vi har så meget mere. Nej. Men hvis I har nogle idéer til, at vi vil lave en anden video, så må I gerne skrive det som kommentar dernede. Det vil jeg også meget gerne like. Ja. Selvom måske er lidt nøjler den her video. Men Ja. Men I må gerne like alligevel. Vi går lige for likes. ja, sådan er det jo, når I kommer med nogle forslag, så er det lidt svært. Og I må også gerne skrive i kommentarerne, at vi er super seje. Det bliver også godt skrevet. Vi er seje. Vi er seje, sådan er det bare. Ja. Men det var alt, vi havde for den her gang. Halløjsa. Moin. Hej YouTube. Hej YouTube. Det er så Friis og mig igen. Og hun er med mig hjemme den her gang. Og vi vil lige vise, at vi har bare cupcakes. Mums. De skal lige i gang med at køle af. Og så skal vi have frosty og pynt på. Og I skal lige se vores pynt. Vi har blandt andet sådan noget prinsessepynt. Lyserød pynt. Sådan er bare fungerfrøder. Og så har vi sådan noget grimt noget her, der var med i vores pakke med cupcakes.